sammen, og velkommen til Matrix Ultra Hardcore. Alle disse fine mennesker har valgt at joine, og vi skal spille Ultra Hardcore. Og hvad går Ultra Hardcore ud på? Jo, vi spiller på et map, der er 1000x1000. Vi spiller Minecraft. Og vi er tre på hvert hold, så vi er i tre hold, I kan se i hjørnerne her. Og så jeg tilhører det fine, fine blå hold herovre. Det gode hold. På holdene, der har vi hold 1. Det er Kovatas. Det er Versinger. Det er Fred. På hold 2, der har vi... Ui, det er derovre. Mikkel Wolf, Spirit og mig selv. Så jeg havde sagt. Så har vi på hold 3. Det er derovre. Står ikke i rækkefølge. Brian, Slice og Don Tito. Og på hold nummer 4. Sidst og mindst. Luffy, Demetian og Lebreum. Ellers så spiller vi med nogle regler, der hedder, at man ikke regener. Det gør man ikke i Ultra Hardcore. Det er simpelthen Minecraft på Lost Ultras. Og man regener ikke de eneste to måder, man regener på. Det er, hvis der man crafter golden apples. Eller hvis der man bruger health potions. Vi har nemlig valgt at ban regen potions, fordi de er en lille smule for OP. Så det er de to måder, man kan regen på. Man kan også regen med notch apples. Man, så meget guld får man nok ikke. Ellers så kører vi ikke nogen mining regler. Så der kan man bare vælge at gøre, hvad det er, man har lyst til. Og de eneste ting, vi har bandet ud over regen potions, det er potions i level 2. Så man må altså ikke bruge noget glowstone, når det er, man brewer. Ellers... Så er det bare PvP, last man standing. Vi bliver spredt ud på mappet her lige om lidt, når det vi starter. Så lad os bare hoppe i private calls, og så ses vi om lidt. Yay! Yeah. Yeah. Yay! Woo! God idé! Nå. Jo, tilfælde. Så er det bare Sark her, der skal trykke på den. Er det mig, der trykker? Ja, det synes jeg. Det er dig, der er verden. Dyn. Skal jeg lige tage ned? Ups. Okay. Er vi så bare i gang? Så er vi i gang, ja. Så er vi i gang for sanden der, drenge. Okay, det er rigtig farligt bare om at gå ind i det der, fordi der kan godt spawne mobs derinde. Skal vi... Okay, så... Jeg tror, hvis der vil lige gå op i planen her i stedet for. Okay. Nej, jeg har allerede begyndt at gå til... Jeg siger altså lige... Jeg siger lige hej til mine seere, så... Oh ja, sig hej for sanden. Hej, så alle sammen. Og velkommen til Minecraft Ultra Hardcore. Er det ikke det, der hedder? Det er lige præcis det, der hedder. Lækkert. Okay, så de her oak træer, det er meget smart, at jeg har nok dem, for så kan vi få nogle æbler. Yeah. Hvor langt væk er det? Man kan godt spawne tæt, forholdsvis tæt på andre, kan man ikke? Eller er der sådan en kode? Jeg tror, hvad blev vi spredtet med spirit? Minimum 200, tror jeg, eller 250 blokke. Jeg kan ikke huske, at jeg satte den så. Okay. Så jo, vi kan lige passe lidt på. Hvorfor har Brian ikke fået det liv? Se, det er et godt spørgsmål. Burde han da få det ligesom alle andre? Må ikke også, han har det. Det har han fået nu. Ja. Der er nogle får heroppe, hvis der vil lige skære nærke om for noget mad. Ja. Åh, ja, det dropper de jo nu. Sådan. Ja. Lyt til proen her. Jeg skaffer lige lidt stone. Yes. Jeg ved ikke, at de ser. Det kan være, vi... skal vi bare skaffe stue selv, eller skal jeg bare skaffe en masse sten? Kan du ikke bare... Er det ikke nemmere, at du skaffer sten til os alle sammen? Sådan, så nubber vi lige noget træ imens. Og der er kyllinger her også, så nu kan vi godt drikke. Ja, nice. Kyllinger er rigtig gode, for så får vi også fjer. Ja, præcis. Der var et, jeg vil sige æble, men der er en banan. Eller... det er banan med mig, okay. Det derfor. Det sagde mig for lang tid siden, jeg har spillet Minecraft. Hvad så, drenge? Hvem tror vi er den første, som mister liv? Er os tre, eller er alle? Nej, bare alle. Jeg tror 100p, at det er Brian eller Slice. Jeg vil have sagt nu. Ja, okay, så I har gættet på de to, så siger jeg siger Versinger. Ja. Så har vi lige vores egen lille interne konkurrence allerede. Ja, og jeg synes, at dem der gætter forkert, der er et æble her. Dem, der gætter forkert, de skal tage et liv selv. Oh, nej. Så skal vi ikke have for mange af dem her? Nej, vi skal ikke lave for mange konkurrence. Men vi har sådan en lille gentleman-regel, men vi kan ikke nakke hinanden den første dag, så forhåbentlig så husker de andre det. Ja. Okay, så jeg laver bare stenpickaxes og så en masse svær. Og vi vil gerne lige en økse op, hvis der er... Har vi brug for en økse? Fordi jeg har snart en halv stak træ. Ah, okay, jeg tænker, hvor meget har man brug for? Tænker jeg sådan lidt. Jeg har også fjerde på. Ja. Vi skal bare have nakket nogle dyr. Yes. Jeg laver en økse. Så kan jeg gå og nakke kyllinger med. Det er spild af sten. Det er det. Så igen. Jeg har fundet sådan en playlist
på Spotify, der meget gerne skulle være non-copyright musik, fordi jeg tænkte, det ville blive lidt langt uden musik, det her. Sådan til sidst. Og jeg har fundet en cave her. Okay, der er en zombie dernede. Og jeg tror ikke rigtig, den går længere ned. Ej, det værste, der kan ske, det er virkelig, hvis mobsene er sådan mega laggy. Ja. Det kommer forhåbentlig ikke til at ske. Ja. Der er en zombie nede i en cave herovre, men jeg har blokket den af, så den kommer ikke op. Jeg har givet serveren 8 GB RAM. Så. Det burde være rigeligt. Ja, skyld. Du kunne springe det hele i luften, uden at det kan. De der hjerter, der ikke er, som man kan se, når man holder tab, bliver de opdateret af sig selv, eller skal man se dem, før det opdaterer derinde? Ja, de opdaterer selv derinde. Så det vil sige, vi kan godt se, når folk de mister liv? Ja, vi kan se, når folk de mister liv. Ej, hvor fedt. Det kan vi. Det kan jeg godt lide. Det står også over, eller under dit navn også på dig. Okay, skal jeg bare begynde at prøve at grave mig ned, eller skal jeg prøve at lede efter en cave? Jeg kan se en cave over på den anden side af vandet her. Der er også nogle mushroom, nogle af de der store. Hvis det er sådan en cave, hvor der er sådan, hvad hedder det, et sort stykke uld, så er der ikke rigtig noget godt på. Tror jeg ikke, der er, men der er også sådan nogle, ja, de store svampe der. Skal vi ikke tage dem, så får vi også mad derfra. Kan vi lave de der mushroom ting? Nå, jo, det var smart. Hvor meget mad har vi? Jeg har ikke noget, jeg har heller ikke fået nogle værktøjer. Jeg har 4 æbler. Nå, jo, jeg har det eneste, jeg har. Med alt sammen, jo. Du er ikke. Nej, det er rigtig dårligt teamspil, det her, vi er gang i. Hvad jeg har gang i. Okay, hvor er I henne af? Jeg er over ved sådan en rød svamp, over i den der skov, du sagde, vi ikke måtte gå ind i. Ja, bare pas på, at jeg kommer til at komme op ud af den. Ja, ja. Det skal nok gå. Nå. Okay, vi er enige om, vi skal ned i cave, inden det bliver nat, ikke? Jo, det synes jeg. Det er også bedst at være i cave, når det er nat, jo. På grund af det der med, så spawner mobs jo stadig, så spawner de både over jorden og under og sådan noget. Kan du også lige give til Mikkel, så? Der er jern her. Ja, det tager jeg. Nice. Ej, jeg skal nok komme over. Sådan, det burde være. Jeg giver det. Oh my god, det var da. Okay, er der noget til mig? Sådan der. Du to svære. Titi. Den her. Skal vi så bare prøve at grave os i hver sin retning hernede, ikke? Spøl. Kan prøve, så vi kan finde cape på den måde, eller skal vi? Ja, det kunne vi formentlig godt gøre, ja. Det er ikke bare sådan, vi gør. Så hvilken retning graver du? Okay, Mikkel graver så den vej, du graver den vej, jeg graver mig den vej. Altså, hvilken, nå, var det modsat dig eller modsat Mikkel? Jeg graver mig. Skal jeg lige sætte en ovn herop, så kan vi lave mad? Let's do that. Good okay, day. Jeg har ikke noget kul, men der er en ovn bag dig. Der er noget træ. Jeg fandt mere iron. Så det er rigtig smart. Det er rigtig smart at skaffe sindssygt meget. Du skal narre fjenden. Ja. Det er rigtig smart at skaffe sindssygt meget iron her til starten. Jeg graver bare noget af. Se hvad der sker, om der spawner en creeper bag den. Så tror jeg, hvis der vi starter med at give en af os op, og så lade ham være sådan en tank. Ja. Skal vi nok godt lige have noget, skal vi ikke have nogle fakler også? Hvad kan det blande her? Er nogen der har fundet noget kul? Overhovedet ikke. Nej, heller ikke her. Men jeg kan høre en zombie. Åh, Der er en grotte herovre på den her side. Åh, skeletter. Men, der er jern derinde. Ja, bare prøv sådan, at du kan grave dig ned, sådan, så du kun kan se deres fødder. Jamen, det er også, der er bare vand derinde og sådan noget. Det er dangerous shit, det der. Nej, det sted har du blokket af, så de kan se os. Nu har jeg. Ja, sådan. Og jeg graver mig lige på den anden side rundt, så. Er det bare sådan et lille bitte gave, eller? Ja, jeg turde ikke kigge så meget. Det er bare skelet, så var jeg bare sådan, nope. Okay, jeg kan dræbe dem her. Okay. Hvad den ramte mig? Noob. Oh god, der var en anden, der ramte mig. Au! Nå, det var så mig, der tog det første. Okay. Jeg prøver lige, så jeg kan blokke det der vand af, på en eller anden måde. Hvad tog du? Jamen, der... Du tog kun en halv. Ja, kun en halv. Ja. Det kan vi sagtens have råd til. Okay, jeg kan stadig høre den der zombie derinde. Hvad er der? Fik du det andet skeleton også? Eller er der stadig et derinde? Der er et til skelet, fordi jeg blev ramt. Ellers var det en pil, jeg fik i hovedet, som den havde. Den skød en pil afsted nemlig. Og så fjernede jeg en blok over mig, så jeg tror faktisk, det var det. Okay. Ja, jeg dræber lige zombien herinde. Nice one. Okay, så der er en del iron her. Jeg blokker lige af, sådan, så de kan komme ned til os. Okay, de får nogle torches, sådan, så der vi kan have noget sådan nogenlunde okay video måske. Bare det mørkeste, ikke? Ja, jeg er i gang med at lave noget trækul, så vi lige kan... Okay, skal vi lade Mikkel få armoret? Ja. Og hvad lader ham være... Fordi han er jo den, der har spillet mest Minecraft. Okay, vi kan også godt lade mig være...
tank og sådan. Altså, Saki, jeg tror, nu ved jeg ikke, jeg kender dig ikke rigtigt i spillet. Jeg tror, Saki er bedst. Så jeg ved ikke, hvem der er. Så lad mig være en tank også. Ja, vi lader Saki være vores... Vi stoler på dig, Saki. Så kan vi også blame Saki, jo, spillet. Det er genialt, du er. Ja. Det altså... Åh, der er et skelet dernede! Du kan bare trække dig, trække. Den. Godt nok har jeg en PvP-server, men jeg sidder ikke pisse. Men der er kul. Ja, jeg kommer lige, jeg har lige et par tråd. Den går ikke. Åh, nu går den efter mig. Bare træk dig. Træk dig. Ja, jeg blev ramt. Kan den komme herop? Jeg tror, den er på vej. Var det der nok til at blokke den af, tror du? Den står dernede. Okay, jeg kan prøve at se, kan jeg nakke fødderne? Det bliver svært. Nå, hvis du gør sådan der, så... Jeg er bare begyndt at lave noget. Du skal meget længere ned. Den er ikke heroppe endnu. Jeg er bare begyndt at lave og starte med chestplate, iron chestplate. Ja. Og så er måske et iron svær. Iron svær, ja, det gør så jeg. Så har jeg lidt at slå hammer med. Sådan der. Hvor har du nakken, ja. Eller er den væk? Nej, den jeg tror. Åh, den er her. Ja. Tager jeg den lige på her indtil du får. Så bruger en pickaxe med. Den går slet ikke efter mig. Jeg ved ikke, hvad den laver. Er jeg ikke god nok. God nok til den. Det vil slet ikke have din krop, altså. Nej, den vil ikke. I have a dream. Har du... Okay, lækkert. Okay, så jeg har en lille smule at forsvare mod det nu. Jeg har 14 stykker kul, hvis det er. Og der er mere dernede af. Oh. Okay, super. Så skal jeg måske lige stoppe noget af det her træ, ja. De brænder. Nå. Okay, kan du prøve at guide mig? To sekunder, jeg laver lige nogle fakler hurtigt. Jeg kan høre den, den er meget tæt på. Ja, den er lige hernede. Ja, den står i den. Blocks på min bar. Høj, pas på. Kommer den en gang, gjorde du ikke det? Jo, jeg har slået den. Den er lige der, hvor du er tæt på. Ja, den er lige over der. Jeg kan se halvdelen af mig. Nice one. Godt teamplay, altså. Ja. Høj, der er kul her. Ja, og jern. Ja. Der er flere zombier dernede. Jeg er lige bagved. Bare lige så i det. Lækkert. Nice. Kom du bare, jeg er lige bagved jer. Okay, der er så vi her noget. I nakker bare videre, jeg bliver her. Monster Hunter. Er der en del iron med? Der er en zombie mere. Skulle jeg have taget vores... Jeg er bare gået og hente. Okay, der er masser af jern her, ja. Okay, jeg tror vi har fundet en ravine. Jeg har fundet gutter. Nice. Kan du lave en iron pickaxe, har vi nok iron til det selvfølgelig. Iron pickaxe. Jeg har to stykker, så kan vi. Okay, vi har noget mere hernede, hvis der. Ja, men jeg henter lige vores... Jeg blokker lige af herovre lige nu. Det er ved at være mørket over, bare lige så I ved det. Jeg blokker bare lige af, for nu bare lige så der ikke kommer noget ind. Yes. Har du mere målunder kul? Nej, jeg tager lige her foran. Og jeg tager lidt torpis. Yes, det gør du bare. Jeg blokker lige af herovre, så der ikke kommer noget. Som brødre. Det er en okay start, det her. Ja, jeg synes heller ikke, det er så slemt, altså. Vi har mistet et liv, men vi har fundet en cape nu, at... Jeg tror, den går længere ned hernede. Jeg kan lige lave en ovn til, så det går lidt. Ja, vi har guld allerede og sådan noget. Kan I vide, hvor langt de andre er? Jeg har to ovne her med. Det er sådan noget, der bliver spændende at se bagefter, når man er færdig. Sådan, hvor langt de andre var nede. Ja. Okay, jeg laver lige en pickaxe. Nå, det er mounted for ovne, ikke? Det er fantastisk. Det er planen. Vi laver bare så mange ovne, og så trapper vi dem alle sammen. Sørger vi bare for at have sådan... Bare sørg for at have en iron pickaxe på os, og så laver armor, indtil vi har fuld armor, eller hvad gør vi med jernet? Det tror jeg. Nå, ja. Det er det bedste at gøre. Okay, jeg tror det er en vein af 8. Oh shit. Yeah, vi har nok til et golden. Hvad var det næste, jeg skulle lave? Hæ? Hvad var det, vi skulle have lavet ud af jern? Vi skal have... Hvor meget har vi af den der iron pickaxe? Så er det næstbedste stykke armor. Vi har, jeg har 5 stykker. Laver vi ikke bare et suit ad gangen? Sådan giver en op ad gangen? Jo, lad os det. Altså, sådan starter med dig, eller så. Eller vi kan... Ja, det kan vi godt. Ellers så kunne vi begge to... Så kunne vi sådan lave chestplate og bukser til alle, og så begynde på de andre ting. Cool, yes. Så laver jeg lige bukser her. Er der en, der kan lave en chest, så jeg lige kan droppe noget derind? Ja, det kan jeg lige gøre. Fordi jeg har smidt lige 8 stykker guld i den her ovn, så vi har nok til at lave et æble. Men lad være med at spise det, både før det er, du har mistet mere liv, og så også, man får sådan en ny effekt nu. Så så skal jeg koble tilbage der. Har vi noget mere med mad?
multitasking, det er mig, jeg kan ikke snakke ud. Jeg har ikke andet noget end det der. Jeg lægger lige det med i orden. Jeg har kun de her fire æbler her. Okay, så det næste, måske jeg skal lave, er, skal jeg bare lave fuld armor til dig, og så... Var der nogen, der nakkede nogle af alle de dyr, vi snakker om? Nej, jeg tror ikke, vi har nok. Du var du da i hvert fald. Gjorde du ikke det, Sakke? Jo, jeg tog et par stykker, men jeg tror ikke, vi har nok. Jeg kan godt gå op og gøre det, mens det er det. Nej, vent, er det ved at blive nat nu? Ja, jeg tror nok, det er ved at... Jeg tror, det er nat. Ja, nat, det var altså ved at være mørkt deroppe ved mig, så. Ja. lol. Ellers så, vi kan vente. Jeg tror snart, det vil blive dag igen. Det når der er gået... Når der kommer første marker, så er det ved at blive dag igen, ikke? Jo. Så jeg tror snart, det vil blive dag igen. Men vent med at bruge det der Golden Apple. Man får nemlig sådan to ekstra hjerter, som man kun har i et par sekunder. Eller sådan 30 sekunder, tror jeg. Så skal vi da ikke bruge det allerede? Nej, så man får både to sådan at de røde hjerter, men man får også to ekstra sådan gule hjerter, som man har i 30 sekunder. Så det er ret smart at bruge, når man går i kamp. Jeg mangler lige en enkelt stykke for. Ja, der er jorden her. Der er ikke en af jer, der er en jeg skal nok gå op efter mad, når det bliver dag, hvis det er. Okay. Wow. Så kan I mindle. Oh god. Holy f***. Hvor kom du lige pludselig? det er dangerous shit, vi har fundet her. Ja, nu tager jeg har fundet en vin. Åh, der står et skeleton der. Har Brian dog. Her da. vi kan også bare sige, at det første liv, vi mistede, det var lige for at give de andre en chance. Ja, ja, selvfølgelig. Ja. Nu har vi den kiste med, okay, jeg kan... Hvis der er en af jer, der har nogle flere torches, kunne det være rigtig rart? Jamen, jeg har 33, du kan komme her. Okay. Den her cave, den går længere ned af hernede, så... Der var en chestplate til hvem af os? Du nubber den bare. Du er. Jeg kan bare lige have, ja, der er vist lige nok til, at jeg kan få et svær også. Nice. Så skal du bare lige have fundet noget mere jern. Oj, det er en ravine, der går helt ned til lava level, den her. Jeg er bange for, at tror du, jeg tror det er den... Enten... Jamen, der er også en ravine den anden vej, Saki. Lige herovre. Den her, den går helt ned til lava level. Hvad lagde det? Det er 12 eller sådan noget? Ja, lagde 12. Der står en creeper dernede, som åbenbart ikke bliver skubbet ned i lava. Og jeg kunne godt lige tænke mig at se, om der er diamonds. Jeg er bange for, at der hopper en zombie ned i hovedet på mig dog. Kan jeg lave en F5 over her? Nå, det er nok samme marine, som du lige har set så. Du har bare set den helt oppe fra. Jeg kan se, der er en torch deroppe nemlig. Ja, den du står ved her, det er det. Ja. Jeg var lige over dig. Oh, nice. Okay, jeg ved ikke rigtig, om vi skal gå derned. Men det, man skal passe meget på med, det er, at du kan se, der hvor zombien står der lige over for os. Ja. Ja, hvis der er skeletons, der sådan hopper ned i hovedet på en, eller creepers, endnu værre, fordi de eksploderer sådan stort set instant, hvis der de hopper ned for sådan en kant. Ja, og så bliver man bare sprunget ud i lavaen. Ja, det er også trist. Det kan godt være, at vi måske skal lave en spand. Så hvis der vi laver en spand, ja, så er det meget nemmere at komme hen over lavaen. Lad os gøre det. Ja. Stadig bange for, der er noget over. Jeg kan høre en zombie, og jeg tror, den er lige over mig. Hvor var det? Er der ikke et spot, hvor du kan se vinen helt oppe fra? Fordi så kan du måske se, om der er nogen zombier hen på min side. Er det højre eller hvad? Altså, der er ikke nogen over dig, hvis det er det, du er bekymret for. Overhovedet ikke. Det ligner det ikke, altså. Det ligner ikke, der er nogen steder, de kaster. Okay, kan du egentlig prøve at blokke dig en lille smule ud af? Ja, lige. Prøv, hvis du går ud igen, så kan du se mig her. Jamen, der er sådan en indhak lige over mig. Imellem os. Der står en creeper nede i vandet dernede, bare lige så du ved. Ja. Jamen, jeg prøver lige at grønne over her. Men der er ikke umiddelbart, der ser det ikke ud til, at der kan komme nogen. Der er en zombie, der står lidt højt op til højre. Ja. Men det er også det. Hvor meget iron runner vi egentlig før, der vi kan give? En del. Okay. Der er det mere hernede nemlig. Ja. Jeg er i gang med at grave ned til den der platform. Ja, ovenover ravinen nu lige for at se, om der skulle være noget her. Der er bare bestemt noget her. Okay, der er et skeleton helt oppe på modsatte side af, hvor jeg er. Okay. Jeg tror ikke, den hopper ned efter, hvor. Det er famous last words. Oh god. Der kunne jeg ikke hoppe ned. Bare sådan lige. Og jeg kan også høre en baby zombie. Ja, det er det. Og den står deroppe. Ja, den står også over på den anden side.
Okay, så kan du godt være, du er den som vi har bare hørt. Jeg er bare lidt ja, ja, jeg er lige her. Eller Giant noget? Bright, oh nej. Det lyder ikke godt. Save med tidligere, da de finder Diamond. Men når man vi er også nede ved Diamond level, så vi kunne godt finde det. Ja, altså man kan sige. Okay. Vi skal bruge 5 stykker diamond, før det er rigtig godt. Så. Oj, ja. Første episode. Mange tak fordi I så med. Ja. Tak fordi I så med sammen. Hej. Det var hyggeligt.